Ja, det ser godt ud, Morten. Kom så. Det er meget flot. Video. Yes. Det her, ikke? Ja. Jeg bruger som inspiration til de unge drenge. Det er godt. Næste gang skal sige det her, hvis I kan gøre det her. Eller ældre end jer. Det er vildt. Han er 28 år. Han drikker, han ryger, når han er i byen. Han giver den gas. Og han hiver alle damerne ned fra dansegulvet. Rulle AKS-kaninen. Morten Pedersen fra Beslund. Den vildeste spasser i Danmark. Er det hårdt, Rulle? Det er hårdt. Det er fandme godt. Sådan, mand. Sådan. Det er så fedt, mand. Prøv at se. Prøv at kigge, mand. Kig på det. Så vil lære det shit her. Fuck, den er syg, den der. Ja, den er vild. Der er en pause. Nej, jeg skal bare have der er bedre asfalt her.